Ja. Oh, sådan. Der var den. Da-da! Gyarados i det fri. Super duper hype. Er den så god? Nej. Den er 0%. Min Chino i Pokédex. Nice, nice. Jeg skal bare have en shiny. To streg. Okay, det lykkes. Det er sjovt, jeg har så mange udfordringer med at gøre til community dag, men research dag, to streg. Det lader sig gøre. Jeg tror også, der er lidt større chance. Den ser sådan her ud, i øvrigt. Fordi du ikke spillede engang. Hvad sker der med de pokestops? Det er jo helt sindssygt. Fordi du ikke... Prøv lige en gang, og se, hvor jeg er henne. Sådan der, så vi har en rimelig cool gruppe med. Nu fanger vi den også. Så nu vender jeg mig, så kan I se. Så kan I også få alle sammen med i baggrunden, hvis I har lyst til det. Hej med jer. Kan I huske de her sjove statuer i baggrunden? Det er godt nok et stykke tid siden, jeg har været ved nogle af dem her. Men en tur ud efter en Regigigas, og undskyld, jeg står og holder lidt mystifistisk. Jeg skal over på en bænk og sidde lige om lidt, når jeg skal til at fange den. Fordi at, der er ikke noget godt sted lige her, hvor jeg er, til at fange noget som helst. Det er bare træer over det hele. Og jeg skal ikke sidde oven på skulpturer eller torshammer eller sådan noget ting. Men vi er blevet 13, så den er bestemt ikke særlig svær at tage. Og afhængig af, hvordan jeg får redigeret den her, så tror jeg faktisk ikke, jeg har smidt en EX-ray ud på kanalen endnu. Så det kan være, at jeg skal lave noget magi-trylleri lige om lidt, når det kommer til Dex Entry osv. Fordi at det er ikke første gang, jeg tager en Regigigas. Det er det bestemt ikke. Jeg tror, det er fjerde gang, ærligt talt. Og der er bare sket så meget på det seneste, der har gjort, at jeg ikke rigtig har jeg ved ikke, tænkt over at lave en EX-ray-video. Så Det bliver så nu, tror jeg. Og så ved jeg ikke, om vi skal lave et eller andet sjov med, at jeg sætter alle fangsekvenserne op ved siden af hinanden. Og så kan I måske gætte, hvad for en af dem, der er ved at lave nu. Og for at lave lidt joke ud af det. Og så rent faktisk bruge de... den optagelse. Det er alle de optagelser, jeg har liggende med Regigigas. Det kunne måske være meget sjovt at tale. Jeg synes, det er sjovt. Så en hel masse venniveauer. Og mange tak til Anders, der har inviteret mig. Og shoutout til Elias. Jeg så slet ikke, hvor mange rare candy jeg fik. Hvis jeg fik nogle rare candies. Fordi jeg prøver at koncentrere mig om ikke at træde i vandpytter. Fordi der er lidt sumpet. Det er også sådan lidt efterår- og vinteragtigt. Lige bolde. Ikke så mange. Rød bare lidt i undertal. Men den er heldigvis ikke så sørens svær at fange. Men jeg tror, at det der er fidusen, det er, at jeg har en bænk derovre. Og så sætter jeg måske alle de andre på skærmen også. Kan jeg gøre det? Kan jeg lave 4 excellence på én gang? Bum eller et eller andet. Og så se, hvordan det går. Det kunne faktisk være sjovt. Så ja, jeg har bænken. Jeg har bænken her. Bænken her. Og så er vi klar. Det var heller ikke excellent. Jesper, hvor er din excellent henne? Du har kastet alt for meget på Heathman, der ikke er særlig langt væk. Nej. Vi skal have en excellent. Come on. Er klar? Sådan. Der var den. Yes, nu fanger vi. Kom så. Få den på tværs. Okay, vi må hellere give den nogle gyldne bær, hvis vi gerne vil have det her Regigigas. Det var ikke excellent, Jesper. Hvorfor kan jeg ikke lave excellent på Regigigas mere? Det gik ellers så fandens godt før. Nå, så får vi lidt komisk indslag ud af det. Det er fint. Jeg fik Regigigas mega nice. Og fordi det ikke er første gang, så trylle-rylle-rolleri. Regigigas i Pokédexen. Yes. Den her er så rent faktisk noget værd. 2443. Det skulle være en rimelig høj en, ikke? Jo, sådan okay faktisk. Mangler 333, så den er slutningen af 80'erne. Den er rimelig nice. Okay, så det næste, det er faktisk, at det er uhyggeligt længe siden, jeg har været her. I Sogårdsparken. Så I kan se, der er en masse stops, der er helt nye for mig. Og der er også en masse Team Rocket dernede, kan jeg se. Nice. Og der kommer faktisk et raid der om en times tid, okay. Jeg ved ikke, om jeg har en time endnu. Men det der er sjovt i dag, nu hvor det er den 1. februar, det er, at vi skal stemme for community i dag. Så det her stop, da-da, skulle gerne give en opgave, der handler noget om community i dag.
Stem for Dratini Community i dag. Fang 20 Pokémon. Men jeg vil ikke stemme på Dratini Community i dag, fordi den har vi haft. Så slet. Ja. Yeah. Jeg vil hellere have en anden opgave. Og jeg går lige fra stoppet. Og så sporter der et stykke Gyarados. Tada! Gyarados i det fri. Super duper hype. Men det er ikke shiny. Det kan den være, men det skal ikke brokke mig. Jeg skal ikke brokke mig. En Gyarados, som I ikke kan se lige nu, men lige før sagde den 2.000. Det var alligevel temmelig højt for en Gyarados. Bok! Great! Lige på næsen. Eller tæt på i hvert fald. Nej. Den er ligeglad. 2.204 Gyarados. Damn! Oink! Bum! Oj, den er så tæt på, at det er lige før, jeg kan lave excellent med en hånd. Nice! Får jeg lov? Jeg vil lige sige, jeg tror ikke, jeg får lov. Den havde været der. Alle de gange, den har været lille nok, bum, til en excellent, så har den angrebet, eller heldigvis. Og nu fik vi en excellent med gyldenbær og ultra ball. Og så fik vi den. Super fedt. Nice. Okay, Gyarados lidt fri på kamera. Jeg har prøvet det to gange før, tror jeg, men det er gået galt. Begge gange. Nu lykkes det. Nice. Er den så god? Nej. Den er 0%. Ej, hvor sjov. Den bliver gemt af helt klart gemt. Men 0% Gyarados i det fri. Ej, hvor nice. Den bliver tilføjet til samlingen. Jeg skal lige lidt off-road for at kunne nå det her stop her. Så der. Hundeskoven i Sogårdsparken. Ny opgave. Hvad får vi her? Stem for Vulpix Community Day. Jo tak. Den vil jeg gerne arbejde på. Der fik jeg en, så fandt jeg en matchup. Den vil jeg ikke stemme på, selvom det er også okay. Men jeg fandt en Rhyhorn dernede af. Så der. Det er de to. Jeg gerne vil stemme på Vulpix og Rhyhorn. Så dem skal jeg lave nogle flere af. Så vi skal fange nogle Pokémon. Jeg tror, jeg sætter en incense på. Bare for, at det går sådan en lille smule hurtigere. Og så, når I stemmer på dem, så får I lidt stardust. Og så det er egentlig ikke så spændende. Vi skal bare lave det en masse gange. Så et klip mere bagefter. Og så tror jeg, vi skifter til noget research dag, hvis vi slår dem sammen med den anden video. Det er spørgsmålet. Jeg mangler en til, så jeg kan stemme på Vulpix. Så vi tager lige, det gør vi så ikke, vi tager lige den Wurmple der, men så forsvandt den lige pludselig. Så er jeg lige forlænget om at få kameraet frem, Jesper. Kan jeg kaste helt dernede med en hånd? Ikke rigtigt. Ikke mere sådan en der i hvert fald. Nå, så gør vi bare sådan der. Vær så god. Og vi kan også få lidt kølige fingre efterhånden. Gør lige udfordrende. Laver god kast. Men der, den 20. Pokémon fanget. Stem for Vulpix Community dag. Og så tæller den selvfølgelig også op på Rhyhorn, så du kan selvfølgelig have flere af de her stemmeopgaver liggende samtidig. Så bum, så er jeg stemt på Vulpix. Og kan du samle en opgave mere? Se hvad vi får på den her. Hvad får vi her? Vi får en Vulpix mere. Super godt. Det vil jeg også lave. Men jeg tror ikke, jeg laver så meget mere i videoen her. Nu har jeg set, hvordan det fungerer. Og jeg tror, jeg skal have plads til alt muligt andet også. Så jeg håber, I fik stemt på de community dag Pokémon, I gerne vil have. Og hvis I var i tvivl, så håber jeg, I så den anden video, fordi jeg fortalte, at man kunne sagtens lave flere opgaver. Og så kan du stemme på forskellige også. Hvis du for eksempel er i tvivl om Rhyhorn eller Vulpix, som jeg er, så bare lave opgaverne med begge to, og så er problemet løst. Hej med jer. Nu er det Minchino Raid dag. Og starter med at klikke i dag, hvilket faktisk er meget passende, fordi at vi kan også få Minchino i femmeræg, hvis vi får nogen i løbet af de her 3 timer. Så jeg har også clearet alle mine opgaver. Jeg har kun lige dem liggende, der har Pokémon klar til at blive fanget. Og så har vi et stop her. Se, hvad for en opgave vi får, om der rent faktisk bliver en shadow-opgave. Jeg fik faktisk et femmeræg. Så jeg tror, det er femmeræg, det skal jeg smide i, og det er fighting type. Hvis jeg siger den her. 3 nice throws. Okay, så hvis vi lige nu, vi skal lave en Go Rocket. Men jeg skal så sætte nogle æg over. Jeg har nogle 2 æg, jeg kan sætte på min normale incubator, hvis spillet skider at stoppe med at gå og stå. Sådan der. Og så de her 5 æg, hvor der er chance for min Chino. De skal have en super incubator, så de runder ned på 3,3, så man kan nå at klikke et par stykker af dem, inden vi går i gang. Men okay, 3 nice throws. Vi skal have nogle flere opgaver. Jeg ved også, der ligger nogle opgaver med raids. Og hvad hedder det? Udvikle normalt type Pokémon. Så det må vi også forberede mig rimelig godt på. Men vi ser nok om nogle flere opgaver, om vi kan få en shine. 2 opgaver mere. En battle in a gym, og endnu en af de her 3 nice throws i streg. Der er ikke lige nogen Pokémon at kaste på lige nu. Vi har løst den første. Så første Minchino er standard. Og så skal vi kigge efter 3,74. Så den er faktisk okay, den her. Jeg husker det med, at det er 3,74, fordi 3 og 4 det giver 7. Så det er sådan, jeg husker på det. Så det, vi skal kigge efter i dag, det er en 100%
Mincino. Men først det Mincino allerede mega nice. Giver lige en great. Nå, det er det, vi skal lave nice cast jo. Så den tæller allerede til næste opgave. Super lækkert. Men nå. Den gider ikke at blive fanget, kan jeg godt se på det hele. Skal jeg seriøst bruge bedre i great balls? Det skulle ikke være nødvendigt. Så laver vi en great. Okay, så fint nok, hvis den skal være så besværlig. Vi skal lave nice, det er rigtigt. Bum. Så har vi også løst den næste opgave. Faktisk kan være løg. Så det er faktisk lige før, at det alligevel var en fordel, den hoppede ud. Så det er okay, det er okay. Men nu fik vi min Chino den første i dag. Skal det kigge over for en gang. Okay. Jeps, min Chino i Pokédex. Nice, nice. Så skal bare en shiny. Hvad er den så i hele taget, den her? Den er okay, faktisk. Og så har vi faktisk en opgave for at få en til. Her. Da-da! Hvad siger den så? Den er også normal. Hvor jeg har den i CP. Den er endnu lavere, så den bruger jeg bare om bag bunken. Der er ikke noget tvivl, eller ikke noget stress med at fange den lige nu. De andre Pokémon her venter lidt med at fange, til jeg får en opgave her. Se, hvad for en opgave vi får. Nu holder jeg på optagelsen kørende, fordi det er lige her. Så, Pokestop. Ikke helt i nærheden endnu. Kom så. Der var den. Hvad skal vi så lave? Spin to Pokestops. Okay, færdig. Det får vi lige om lidt. Nu har vi to checks mere, fordi jeg spændt lige et Pokestop. Så en Mincino check. Standard Mincino. Ret høj faktisk, men om bag køen. Det er ikke tid til lige nu. Og her. Nummer 3, 4 må det være. Der i 61. Den er rimelig høj. Skal vi give den en bær? Og så sige, okay, vi fanger den med det samme. Det var ret besværligt at fange, kan man lige tanke om. Så det er faktisk godt, at jeg skulle bruge Ultra Ball igen. Det var sådan en vane at tage Great Ball. Ultra Ball, det gjorde mig til de rigtig svære Pokémon at fange. Nå, det fik den også. Problemløst. Så det er sådan det bedste, jeg har indtil videre. Vi selvfølgelig også kun lige startet. Skulle give den Pioneer faktisk. Okay, så den er heller ikke så fantastisk. Vi skal faktisk højere op for at rigtig have en god en. Så hvis jeg den her. Den siger, nak en team, go rocket. Okay, og battle in a gym. Nu begynder vi at få lidt mere udfordring. Og det med battle in a gym, det bliver lidt udfordring. Jeg kan også se, vi skal helt dernede bagved. Damn, for der har raids på dem alle sammen. Uff, der er masser af shiny checks her i hvert fald. Hold da helt om. Ja, men det kan jeg ikke bruge hele videoen på. Vi ser, hvis vi finder en. Battle in a gym. Den er der så rimelig styr på nu. Heldigvis kan man ikke passe af dem alle sammen. Man skal bare lige tage den første. Og så gider vi ikke flere. Farvel og tak. Så kan jeg lave mig et triple check her. Der er tre opgaver klar. Lige efter hinanden. Så nummer 1. Mincino. Yes! Der var den. Og 57. Okay, det var ikke fantastisk højt, men en shiny. Den første shiny. Så kan vi have en god shiny til gode lige bagefter. Så da-da. Og så også lige en excellent. Det var lidt mere held end forstand. Men cool. Så har vi også det med i videoen her på den første shiny. Nice. Okay. Jeg har to checks mere. Nu fik jeg shinyen. Cool. Jeg regner også med at skulle få nogle flere. Og vi har lavet også dobbelt candy på den. Det er rigtigt. Så lige den her er desværre ikke så fantastisk. Men Tja. Okay. Check nummer 2. Normal. Okay, hvad siger den? Det siger 52. Okay, vi springer over. Og en har åbnet en af mine gaver, kan jeg se. Og nummer 3. 3 check. Ja, det var også normal. Men det var sådan der chancen. 69, det er den højeste, jeg har fået i dag. Så den er 5 for at være helt max. Skal vi lige have sådan en også? Da-da, en great. Det kunne faktisk være, at jeg skulle have taget den opgave, der var lige ved siden af Mås tilfælde, at jeg skulle bruge gode kast på at lave den. Nå, ja, det skal nok gå. Nu er der plads til alle tre nye opgaver. Så det finder jeg. Lad os se. Hvor god er den her så rent faktisk? Er den så den mangler den ikke 2 stats eller sådan noget? Nej, den mangler faktisk 4 stats. Okay, færdig. Så en 91'er, så får den ikke særlig mange stats per IV, kan jeg godt se på det hele. Så vi skal faktisk over 70 for at få en rigtig god en. Men den her er lige præcis 90 plus. 91. Mega nice. Udvikle normal type Pokémon. Det er bestemt ikke noget problem, når vi render og fanger dem hele dagen. De er jo boostet i dag, så den er ikke så svær at lave. Det er simpelthen meget helt stille og roligt. Okay, jeg håber ikke det larm, det gik meget i mikrofonen. Og så har vi lige 2 checks mere. Og så skal vi ned i parken, hvor der er en masse stop lige ved sådan anden. Så den blev udviklet der. Et styks Mincino. En normal styks i 57. Ja, den fanger senere. Og her har vi en, kom så, ikke shiny, men i 46, forvel. Okay. Og Patrick. Patrick, vi lille opgave også, hvor vi skal fange Patrick, men det skal jeg spare for. Så 3 Mincino checks mere. En nummer 1 her, en ganske standard Mincino i 64 alligevel.
nummer 2 med Chino her i normal form. I 60, ikke helt opad for at kunne være en rigtig god, men Chino, så altså, sidste forsøg for at få en, der er rigtig god. Eller en shiny selvfølgelig, det var også en mulighed. Så en Mancino mere. Til sammenlægning tror jeg også, vi er oppe på en 8-9-10 opgaver løst, tror jeg, efterhånden. Så det vil også okay. Jeg tror, det er lidt på den heldige side i forhold til standard, men jeg er meget tilfreds med det. Nu skal jeg bare have en, der er rigtig god. Nu har vi fået to, der er sådan okay. Den her tror jeg ikke er okay, ærligt talt. Men to alligevel. Shinies med dobbelt candy. Det var ikke en Mancino, men vi får lige en anden shiny. En shiny er lånet ret til at tage. Hvorfor giver den en pineapple? Det er ikke det, jeg skal lave. Jeg skal lave en icekast. Og det laver jeg jo ikke, hvis den angriber mig. Kom så. Nice. Ja, okay, det passer. Jeps. En icekast der. Super godt. Væk tre nice throws. Og ellers så tror jeg efterhånden, I har set sådan alt det, der kommer til at foregå. Så jeg tror egentlig kun, jeg optager fra nu af, hvis jeg får en shiny selvfølgelig. Eller hvis jeg lige har et triple check klar. Hvilket bliver lidt svært nu, hvor jeg bliver låst på en opgave gang nu, fordi at lave tre night throws af dem her. Men farvel til raid, fordi jeg kan ikke stoppe. Jeg bliver nødt til at have den opgave her. Så må det gerne være en kasteopgave, eller en beduf, eller en sjov opgave. Okay, det er en kasteopgave. Super godt. Så vi ses, når der er nogle shinies eller nogle rigtig gode. Normalt tjekker jeg ikke 5 og ikke bare lige sådan på kamera, men det kunne jo være. Det så faktisk sådan ud med det glis, der var der, at det var en Minchu, eller en Minichu i ægget. Det var det. Det var den, der var i ægget. Og så gider vi stå oven i hinanden nu, fordi jeg synes, jeg lavede et check på Minchino lige før. Den her er så klækket i 79, men det er så også for æg, så den er lidt anderledes. Fordi jeg tjekkede en, Minchino, det var sjovt, fra min research-opgave. Samtidig havde ægget hoppet frem, så den glitchede lige midt i det hele. Men fair nok, en Minchino mere til samlingen. Hold det helt op. Der kan vi så pege op den her. Og så skal lige tjekke den opgave deromme bagved. Så tre shinies nu, og en i et æg. Og vi skal spinde for at få nogle flere æg. Fordi det virker som om, der er rimelig stor chance for Minchino. Eller så var jeg i hvert fald heldig med den første. At det bare var direkte i Minchino æg. Så nice. Også begynder at have lidt op i candy, kan jeg kan faktisk lave udvikling allerede. Nice. Okay. Og jeg skal spinde den her. Har vi lavet den opgave her? Jeg tror, vi har lavet den her. Ja, den har vi lavet lidt tidligere. Men det tidligere, men jeg fik så 5 æg, hvilket er vigtigt. Og så et check mere. To streg. Okay, det lykkes. Det er sjovt, jeg har så mange udfordringer med at gøre til community dag, men research dag, 2-3, det lader sig gøre. Jeg tror også, der er lidt større chance for research. Så det er 4 nu på den første time. Men nu kommer vi til at komme til en periode, hvor der er lidt længere mellem stopsene, så jeg kan ikke lave nær så mange checks. Ja, men det er fornuftigt, så det er en mega god start. Fedt. Og så skal vi ned til det kloster, hvor der er 4 nye stops. Så er jeg ved vejs ende. Det sidste tjek, sandsynligvis, når jeg lige at lave her. Den sidste var shiny. Åh, hvor nice. Okay, så vi slutter af. Kan jeg nå knappen? Jeg har så kolde fingre, jeg kan ikke nå den, men vi hænger også bare helt røde. Vi kan sikkert godt se på kameraet. Sådan der. Pine up, tak. Jeg vil gerne lige have noget ekstra candy. Okay, det er cool nok at slutte af med shiny. Der er godt nok stadig 13 minutter tilbage, men de stops, der er tilbage til stationen, dem har jeg lavet opgaverne af. Alle sammen på nær 1, tror jeg. Så jeg når ikke flere. Og hold det, vi fik et shiny her til sidst. Så Minchino, jeg har ikke et antal på, hvor mange jeg har lavet. Jeg kan selvfølgelig søge efter Minchino, men jeg har også en del, jeg kan fange, som ligger i stakken. Men jeg kan se, der ligger 24 her, jeg har fanget. Jeg har faktisk også allerede transferet nogle stykker. Så over 30, sandsynligvis over 40 opgaver løst. Jeg kan lige skrive shiny, så jeg kan ikke kunne S'et. S-H-I-N-Y, shiny. Der, jeg har fået 10 shinies i dag. De 8 af dem er Minchino, og så har jeg fået en Rattata, som vi så i videoen, og så Go Plus'et en Nidoran. Mega, mega fedt. Okay, udover det, så har jeg også i recent, jeg har en Carablast, jeg lige fik fanget sådan med det hele. Og jeg kan også se, jeg har lige rundet de 2 millioner starters igen, så jeg fik repareret en lille smule på den der Zoom-load, jeg fik powered op her i weekenden, hvor den har været. Og jeg synes, jeg har også klikket en masse Minchinos, som jeg måske smider på skærmen, det ved jeg ikke. Ellers så favorite. Gud, det er et stort kæreste, jeg kan godt se. Er der ikke nogen Minchinos i favorite? Jo, den bedste jeg fik var en 370. Så det er en 96'er. Den skal udvikles. Nu får jeg rent faktisk brugt nogle af de her Universe Stones, jeg har fået samlet ind. Jeg havde 6 en dag. Så
Ej, ved du hvad, jeg gik glip af? Jeg gik glip af at lave en Pokédex entry, der var shiny. Dang it. Nå, hold det. Vi fandt 96'erne først. Så har vi en 96% Dex entry. Det er også meget sejt. Så jeg opgraderer min Chino til noget, jeg ikke ved, hvad hedder nu, fordi nu har jeg skiftet navn på den. Lad os finde shiny, den var lige der. Den har så taget den shiny, der umiddelbart er bedst til PvP, men for at få en PvP til en Chino, min Chino, skal du alligevel bytte, for du skal have et tag længere ned. Men så har jeg så været, fandt ud af, at en shiny, jeg skulle udvikle. Så fik jeg udviklingen af dem. Så vi også har en shiny en. Nice, nice. Og den er helt gul i det. Ej, hvor sjovt. Mega nice. Okay. Og så har jeg selvfølgelig en ordentlig bunk liggende her. Jo, collection is full. Jeg har ikke engang plads til at fange flere. Meget passende. Perfekt timing. Det var det for videoen her. Der er også sket en hel masse, og jeg tror endda, jeg har lagt den sammen med, med noget af det fra stemme på gymnasiet i dag, og lidt X-Rate. Måske. Jeg ved det ikke helt. Vi ser på det. Stik videoen her, like. Vi synes, det var fedt. Med nogle shinies. Nogle Mencino Research dag. Vi ses måske på stream, Twitch.tv, det er den forkerte vej, det er den her vej nu, Twitch.tv/GoJesper, jeg streamer her onsdag og fredag eftermiddag, ellers så er det bare i næste video, hej med jer.